Okay, det kan godt være, at I synes, det er sindssygt mærkeligt, at jeg har valgt at lave en video, men det er bare fordi, at jeg synes, at man kan mærke hinanden og mærke mennesker mere, hvis man kan få lov til at præsentere sig og tale. Så derfor er I nu trykket ind på det her lille link, og her er en kort præsentation af, hvem jeg er som mig, som menneske. Filmer du? Nu skal vi tale igen. Hold da op. Jeg skal lige tale sådan, jeg skal lige med at høre min stemme. Min stemme, den er okay. Okay, go. Mit navn, det er Trine, og jeg er i slutningen af 20'erne, og jeg er uddannet folkeskolelærer med linjefag i engelsk, geografi og idræt. Jeg er mor til verdens dejligste og frækkeste dreng på snart 3 år. Jeg er et aktivt menneske, som nyder rigtig meget at løbe en tur, nyder at være ude i naturen, og jeg nyder at være aktiv på forskellige måder. Jeg er også ret glad for spænding. Jeg har en stor passion for æstetik og praksisnær undervisning. Det betyder meget for mig som underviser, fordi det også afspejler mig som menneske. Derudover så er jeg et meget socialt menneske. Jeg holder meget af at bruge tid sammen med min familie og mine venner. For mig der handler livet om at stå op om morgenen og synes, at det man laver og det man beskæftiger sig med, det er fedt.